Jeg skal så snakke om impuls, som så har symbolet P, et lille p, og så har den så også formlen, som så er lige med P, er lige med M gange V, hvor M så er massen og V så er hastigheden, og den har så enhed er lige med kilo gange M per sekund, som så er lige med newton per sekund. Yes. Vi har så også noget, der hedder kraftens impuls, som er, når man beskriver et stød, så beskriver man det typisk i en form af ændring i impuls, altså delta P, som så er lige med formlen her, som så hedder F, stor F gange delta T, hvor det store F her så er lige med den konstante kraft, altså hvornår det er vores impuls den så virker, og så den her tid F, som så er delta T, som så er den tid, hvor store F så virker. Nu har vi så også et eksempel, vi lige kan prøve at lave, hvor vi så siger, at delta P så er lige med selvfølgelig formlen heroppe jo. Og vi har så for eksempel fra en opgave, hvor vi så siger, at en fodboldspiller rammer en bold med 500 newton, og han rammer bolden i 0,02 sekunder. Yes. Som så vil være, når man så bruger den her formel heroppe, jamen, så har du vores kraft og vores tid. Jamen, så kan du så putte det her ind i formlen, så kan du så sige 500 newton gange med 0,02 sekunder er lige med 10 newton per sekund, eller 10 newton gange sekunder, som så er, selvfølgelig ændring i impulsen, altså kraftens impuls. Yes. Og hvis man så også selvfølgelig også gerne vil regne farten, jamen så bruger man i bare formlen fra før, som så hedder det der P gange M gange V, som så er massen og hastigheden. Igen, vi bruger så en fodbold, som så vejer cirka 450 gram. Der kan vi så, da vi så skal isolere for farten her, så kan vi så sige, V er lige med P delt i M, som så er lige med det tal, vi fik over før, 10 newton gange sekund, er lige med, eller delt i 0,45 kilo, som så er lige med de her 20 meter per sekund. Yes. Vi har selvfølgelig også impulsbevarelse i et stød, og et stød i en dimension kaldes ofte så også for et centralt stød, og der har vi så for eksempel vores objekt her, som så ryger den her vej med en vis fart, og så har vi så et andet objekt herover, som så også bevæger sig den her vej. Vi kan så sige, at de bevæger sig mod hinanden, fordi det er et stød, og så kan man så sige, at de bevæger sig også selv med sin egen fart, og begge to har hver sin masse. Der kan vi så kalde den her objekt 1 og objekt 2. Da de her stød så ofte sker med store stødkræfter og korte stødtider, kan vi så generelt se bort fra ydre kræfter, og dermed så er vores impuls altså også bevaret, fordi hvis F yder, så er de med 0, så er impulsen så også bevaret, da det eneste, der påvirker den, det er så kun de her to bolde her på den her plade. Dermed er impulsen så bevaret, og det giver selvfølgelig to sætninger for de her to bolde, der så udfører det her ene stød. Der kan vi så sige P1 før plus P2 efter, og som så er lige med, ikke P2 efter, det er jo stadig P før. Og så har vi så P1 efter herover og plus P2 efter, som er efterstødet og førstødet her. Yes. Hvor det så vil være formlen M1 gange U1 plus M2 gange U2 er lige med M1 gange V1 og så plus M2 gange V2. Yes. Hvor vores M1 og M2 er så masser, og vores U1 og U2, altså farterne før de laver det her stød, og V1 og V2, så er farterne fart efter. Yes. Vi har så også noget, der hedder impulsbevarelse i et stød, og der stød i en dimension kaldes så også ofte for centralstød. Vi kan så lige vise et eksempel med et stød her. Vi kan så sige, at vi har et objekt her og et objekt her, som hver kommer med deres fart, som så hedder U1. Vi kan så kalde den her for U2. Ikke også? Så har vi så selvfølgelig deres forskellige masser, og det her kan vi så kalde objekt 1 og objekt 2. Ikke også? Da de så bevæger sig mod hinanden, jamen, så laver de så det her stød herinde i midten,
Og der kan man så sige, at de sker med så store kræfter, og så samtidig med, at der selvfølgelig ikke er noget andet end de her, der påvirker den, altså der ikke er nogen ydre kræfter, så kan vi kalde det her for en impulsbevarelse. Derfor kan vi så sige, at formen så hedder P40, eller P140 plus P240 er lige med P1 efter plus P2 efter. Yes. Og det har selvfølgelig formlen M1 gange U1 plus M2 gange U2 er lige med M1 gange V1 plus M2 gange V2. Det er selvfølgelig den formel fra før, hvor vores M'er her, alle de her M'er der er her, det er selvfølgelig masserne, og vores U1 og U2, den er så farten før, og vores V1 og V2, det er så farterne efter, hvilket så giver meget god mening. Nå, vi har selvfølgelig også noget, der hedder det elastiske stød og det uelastiske stød, men vi kan lige starte med det elastiske. Det er kun, hvis den kinetiske energi så er bevaret, det vil sige det her, hvor det så er lige med hinanden, det vil sige, så er det bevaret. Og så har man selvfølgelig formlen for den kinetiske energi, som så er det her hernede, hvor vi så har en her, en her, en her og en her. Det er så formlen for, det her det er så energien. Den her del herover, det er så energien fra før, og det her herover, det er så energien fra efter. Og derudover så skal impulsen selvfølgelig også være bevaret, og så har vi så også formlen for hastighed, som så er det her V2 plus V1. V1 er lige med U1 minus U2. Yes. Og hvis nu en satellit skulle accelereres op, så bruger man normalt sådan andre planeter til, så deres tyngdekraft til at accelerere dem. Her har vi så et eksempel her med en satellit, som så bevæger sig sådan her, med planetens kraft, tyngdekraften som 13,1 km per sekund, og dens fart på 10,1 km per sekund. Nå, vi vil så finde dens fart herop, efter den så har været en gang rundt. Der bruger vi så formlen, hvor vi så har de her tal fra før, du så ved at få opgaven. Der kan vi så bruge formlen at isolere vores V2. I den her formel, der bruger vi så de tal, vi så har fået, og så får vi så tallet hernede. Det får vi så U1, altså de med minus 13,1 km per sekund, og U2, som vi så fik fra før. Og så igen til sidst V1, som så er den her formel. Så får du så 13,6, som så er den fart, den så bruger, når den så har været hele vejen rundt og accelereret op.